Ja. Ringer så med. Hvem så med? Det ved jeg fucking ikke. Det er vildt, det her. Hvem er syngerne stream, mand? Det er godt, de ikke kan se facecam. Can't teach that. Fordi han sagde noget mod. Det kan lige tillade mig, det er sådan det. Fuck det, jeg skulle lige til at ringe til dig og sige, at du skulle se stream. Nej, Esben, jeg tror vi... Hvem er det? 20. Er det Dal? Er det fucking Dal? Det er vel fandens rekord, det der. Er på vej nu? Det har du skrevet. Hvad? Du har skrevet, er på vej nu. Nå ja. Okay, det er Mads, den kommer ned, det her med. Jeg ser, du kan jo ikke nå det. Du kan ikke nå det. Den er ikke låst endnu, an? Jo, den er. Fuck, rip på ham der hården. Hvorfor er det rip på ham? Det er der rip på os. Er vi ikke gode, Mads? Vi er da også sådan lyder det ikke. Fuck, vi er lige bagud. Er det lige meget? Klokken, det var fedt. Så er min dans nu. Du kan jo se noget til at streame. Hey, jeg skal slukke video. Tak. Tak. Thank you. I think it's English. Det er bare den igen. Så er du de dance moves. Jeg tror, det var mig, der var gode. Au, hjælp. Jeg har lige opdaget noget, de har snart ikke. Nej, du skal ikke danse. Nu har jeg glemt, man må bruge ting. Fuck, Mads. Fuck det, jeg er ude. Og jeg har en stol, jeg har en stol. Hvordan tager stolen? Ellet. Og hvordan er det? Det er Ellet. Så skal du også lige ramme den. Fuck, det der var tæt på mig. Lige løgne. Vildt. Samme. Du smider den på et eller andet tidspunkt. You will come back. What? Du er så forkert. Der er ikke noget på engelsk, der hedder will. Det var will. Ja, men det giver jo ingen mening i det der. Nej, you will come back. Altså, jeg tror, man tror, you will come back, men det var ikke, jeg skrev. Han skrev will. Han er dansker. Jeg rendte det ud dig, Mathias. Woohoo! Men han snakker det godt om os. Ja. Fuck, vi wrecker ham egentlig. Se lige deres liv. Nej. Jo, prøv da lige at se deres liv. Hvad laver du? Mojaki, what the fuck? Okay. Det er heller ikke et ord. Hvis jeg nok skriver alt det der i kommentaren, efter den her stream er færdig. Kan du lige hjælpe mig? Jeg har ikke flere reversals. Nej. Tak. Oven på to stole, oven på to stole. Hvad? Hvad? Jeg kan stadig ikke lov, fuck er det betyder det der. Oven på to metalstole. Hey, vent lige, bare lige, lad ham ligge. Jeg kan vinde ham. Lige meget. Du var tæt på. Hvad hedder Jimmy Uso og Jay? Jimmy Uso og Jay Uso. Nå, det kan jeg se. Wow! Det hedder de sådan sammen. The Usos. Ui! Jeg hjælper lige. Var det ikke Peter, ikke det der? Det ved ikke. Hvad laver han? Du blev sur på mig der. Fat det nu.
God drenge, jeg er dansker. Det var godt gættet, men hvor jeg betyder hej på os, så ved jeg det. Jamen, hvem er du? Det er Swami. Jamen, kender vi ham? Er det ikke lidt lige meget? Hvis det er en shop mere. Så lige meget, om vi kender ham næsten. Og det er Mads. Ja, hvad? Efter det er en reversal. Dem laver jeg før af i helt. Så hvad jeg gjorde? Ja. Fuck, det var den langt lige af pistolen. 1, 2, 3. Nej, Esben. Ikke pinder. Vi skal have lidt... Hvad er det ikke? Jo, okay. Jeg kommer fra København. Okay, Esben. Wow! What? Nej. Esben, nu skal du fucking ikke lægge controlleren fra dig. Nej, Esben, du bruger ikke lige den finisher, vel? Der er en eller anden, vi skal bare storme ham, når den ene er røget ud. Skal vi bare storme ham med finishers, ikke? Vi sparer op til 3 finishers hver. Så bruger du 3 af dine finishers, så bruger jeg 3 af mine finishers. Ja, så sparer vi nemlig op. Og Rydmæs, hvad gør jeg nu? Ja, det kaldes reversals, ikke? Hvad gør jeg? Du trykker R2. Hvad? Jeg troede, der var en, der blev elimineret. Hej. Det er også to. Bare rolig. Hvad laver jeg? Nå, det her. Hvad med hjælp? Tak. Og ham der går efter mig lidt. Jeg kan ikke komme op til ham. Mads, han fik den lige. Ja, Esben, hvad? Du har jo ikke gjort noget endnu. Tryk firkant. Så sparker du ned på stolen. Du vil jo ikke gøre noget ved at bare placere den der. Du har ikke gjort noget, du har bare placeret den der. Og det tror jeg bare er mega OP. Jeg tror lige, skulle til at sige Swani. Okay. Jeg er glad for det. Hvad med lidt hjælp? I kæmper godt. Tak. Jeg har ham bare roligt. Du har signature. Brug den. Hvordan gør det? Du skal stå foran ham. Nu skal jeg lige i gang med noget. Oh my god, jeg får flip. Hvad gør jeg nu? Hvad trykker jeg så? Swami. Ja, han skal jo stå op. Jeg får den. Hvad gør jeg, når han rejser sig op? Så trykker du trekant. Okay. Esben, du har gjort det mange gange før. Du har lige gjort det. Sådan der. Og så pind ham. Så kan du faktisk hjælpe mig. Tak. What? Jeg troede, det var elimination. Ja, jeg gjorde sådan som ven. Ja. Vi skal lige blære os med vores billeder, ikke? Har I på billeder? Ja, vi har ligesom... Det må være hele den her turnering gik ud på! Jeg har ikke fået en skid. Hvad hedder du? Hedder du Mathias? Dig der... En til. Nej. Dig der Swani. En til. Hedder du Mathias? En til. Altså, jeg kan godt se, hvad han skriver. Jeg skal lige se, om den er live. Den var næsten en time. Skal vi lige vente indtil den er på en time? Hvorfor skulle vi det? Så vi var live i en time. Ej, Mads, er du ikke stolt, at jeg faktisk lige gjorde så til vi vandt? Nej! Er du ikke? Nej! Jeg distraherede den ene, så det jo. Ja, ja! Hvor gammel er du, Mathias? Eller Swani? What the fuck? Ja. Det skal bare lige. Ja. Esben. Vi fik ikke nogen billeder. I hvert fald ikke i vores lille cutscene der. Ja, og så vi vandt over. Det var faktisk vi vandt ved pinfall, escaping the cage, pinfall. Vi vandt alle. Ja, Esben. Nej, dem tabte vi 2 gange til. Men der står der, at vi har vundet. Ja, det var jo fordi jeg rematch hele tiden. Rematch. Swani. Kan du skrive over os privat?
Du får lige vores e-mail. Han skal bare til privat. Melde underscore. Det er ikke engang vores e-mail, hvis nogen her vil prøve. Vi har den mest fucked up e-mail. Ja, alle kan gætte. So if you like my any video, so please subscribe my WWE review channel.